Hej, så har vi taget hul på 2024, søndags, første søndag efter det nye år, har jeg fået fornøjelsen og glæden af at dele lidt om vores årstema forbundet. Det var en lille introduktion og nogle ting, som Gud har lagt mig på hjertet, og som jeg tror og håber, at kan blive til gavn og hjælp for mange mennesker i virkeligheden. Selve grundideen var det, at alt omkring det at være forbundet starter med at være forbundet med Gud. I februar kommer vi til at folde alle mulige andre sider af det at være forbundet ud. Men alt forbindelse, hvis det skal være noget, som skaber liv, starter med, at vi er forbundet med Gud. Og i en verden, hvor vi er meget individualistiske, og hvor vi er vant til, at enhver er sin egen lykkes smed, og vi skal passe på os selv, og vi skal sørge for os selv, og vi skal tage hensyn til os selv, så kan man godt glemme betydningen af at hente sin inspiration fra den Gud, som siger, at vi ikke er alene, og vi ikke skal være alene, og vi heller ikke skal gøre det alene. Så min tale var en tale om betydningen af det, vi tænker, og hvordan det, vi tænker, former vores liv. Bibelen siger en hel masse om det her. En af tingene var det skriftet her frem fra Romerne 12:2, hvor der står, at vi ikke skal lade os forvandle eller forme af den her verdens vaner og tanker, men blive som Gud, eller begynder at tænke som Gud, han tænker. Gud ved, hvad han tænker om os, men ved vi, hvad Gud, han tænker om os? Når vi kigger efter Bibelens svar på det her, så er det meget tydeligt, at al forandring starter, når vi begynder at tænke om os selv, som Gud, han tænker om os. Det er der livet er, det er der forvandlingen er, det er der kraften er, det er der himlen bliver åbenbaret her på jorden, og det er der, vi alle sammen bliver i stand til at være de her repræsentanter for Gud, som ikke bare lever livet og eksisterer, men er i stand til at skabe lys lige midt i mørket. Det var det, vi snakkede om. Guds helt overordnede plan for os alle sammen er genoprettelse, og det betyder, at han i Kristus har besluttet sig for, at alting skal komme tilbage til det, det oprindeligt var, altså da Adam og Eva, de var her. Det sker ikke fuldstændig, så længe vi er her på jorden. Det sker fuldstændig, når Jesus kommer tilbage. Men Jesus, han er også meget tydelig og siger, at det sker det er allerede begyndt at ske, og vi kan allerede, om jeg så må sige, tappe ind i den virkelighed, at Jesus, han forandrer alting. Derfor bliver han åbenbart for at tilintetgøre djævelens gerninger, altså for at fjerne det, som forhindrer, det som er et benspænd for os mennesker. Slangen, Satan, fristelsen, det der vil tage os væk fra Gud. Så livet med Gud er et liv, der handler om at prøve at finde ud af, hvad er det Gud tænker om mig. Og jeg nævnte fem ting, som jeg nok lige skal smide på skærmen her bagefter, så I kan se dem igen. Men grundlæggende, så er det fem ting fra Amos kapitel 9 og vers 11-14, som handler om, hvad genoprettelse det betyder. Hvad er det for en virkelighed, hvad er det for en tænkning Gud han har, når han taler til os om, at han vil genoprette os. Og de fem ting, det var bare meget, meget kort skitseret, at han vil bryde enhver form for fangenskab, tage os ud af det, frigøre os fra det, enhver form for fangenskab. Han vil returnere det, der er blevet stjålet fra os, eller vores retmæssige ejendom. Og så det tredje, det er en absolut usædvanlig velsignelse eller frugtbarhed. Og det fjerde, det var, at han ville genopbygge det, som er blevet nedbrudt eller ødelagt. Og det femte, det var, at han ville give os muligheden for at nyde frugten af det, vi har skabt, eller det, vi har investeret, eller vores liv, kan man sige. Og alle de der fem punkter indeholder en masse rigdom i sig selv. Det kan I prøve at tage en snak om i jeres gruppe i aften. Jeg bruger det selv i mit bønsliv. Jeg beder ud for de fem punkter. Jeg beder ind over min familie. Jeg beder ind over kirken. Jeg beder ind over de ting, som Gud han har betroet mig. Jeg beder ind over mit eget liv, at den sandhed omkring genoprettelse, som Gud han skitserer der i Amos, og som jeg talte om her i søndags, at det også må blive min virkelighed. Jeg tror, vi står foran et helt vildt spændende år, og jeg er sikker på, at Gud han kommer til at kalde os alle sammen til at blive endnu mere forbundet med ham, men også forbundet med hinanden og forbundet med den verden, som er omkring os på en måde, som gør, at lyset kommer til at skinne helt vildt klart i mørket. Jeg smider også lige tre spørgsmål op, og så kan I jo snakke lidt om det her i jeres netværksgruppe. Gud velsigne jer, og have en god aften.